Den danske transportbranche er benhård. Varerne skal frem på alle tider af døgnet, og der stilles større krav til vognmænd og chauffører end nogensinde. De unge fravælger branchen, og de chauffører, der er tilbage, bliver ældre og ældre. Nu kører vi egentlig bare. Men der er stadig nogle unge mænd og kvinder, der tror på livsstilen som trucker. I sidste ende så er det også der er Danmark kørende. Uden også så har du ingen benzin til bilen eller smør til madpakkerne. Min drøm i bund og grund, det er jo faktisk at få lov at gøre det her resten af mit liv. De investerer alt i et liv på landevejen. Jeg kan jo kaste nogle penge ind også, fordi jeg står jo med en stor gæld lige nu. Et liv, der ikke er for alle. Det er med liv som indsats at køre op på de her glatte vejder. Vi har fulgt en flok unge lastbilchauffører, der alle har diesel i blodet. Jo mere gul blink, jo flere følgebiler, jo højere og bredere og tungere, jo sjovere er det. For at forstå, hvilket stof man skal være gjort af, og for at mærke livet på landevejen. Det er morgenmad eller truckerstøj. De er de unge truckere. God tur. Jo, tak. 27-årige Mads er eksportchauffør. I dag skal han til Rusland med danske varer. Godt, det er ikke mig, der skal med der på den tur der. Woop, woop. Det er, som de siger over i Rusland, det er good luck. Good luck. Good luck. For helvede, mand. Ja, så er vi klar til at køre. Next stop, Moskva. Are you ready, Steve? Sammen med tre ældre kollegaer, Steve, Chris og Ivan, skal Mads som yngste mand i konvojen køre fra Rødovre til Moskva. Bare Putin, nu kommer vi. Du kan godt lægge vodkaen på kø. Jeg kunne godt tænke mig at tage et glas vodka sammen med Putin og få lov at klappe hans bjørn. Tillykke med fødselsdagen, far. Tak skal du have. Jeg sidder her og skal til Rusland der. Jamen, så er det bare med at komme afsted. Simpelthen. Jeg vil bare lige ringe og sige tillykke. Jo, tak skal du have, Mads. Vi snakkes ved. Jamen, det gør vi bare. Godt. Hej. Yes, hej. Chaufførlivet for mig er det ikke bare et job. For mig der er det en livsstil. Jeg har vel det her, siden jeg vidste, hvad en lastbil var. Konvojen er nået til færgen i Karlshamn i Sverige. I de næste 15 timer med kurs mod Litauen, deler Mads kahyt med de tre garvede chauffører. Sorte kugler. Det er også meget sjovt, men vi skal... Der er lidt sådan lidt af det ikke. Hellig Helte. Godnat. Den er jo god at sove til. Ja, den er meget god at sove til. Skal vi sove til den? Ja, det synes jeg. Okay. Så får jeg skylden, og det er overhovedet ikke bare. Jeg har intet med det at gøre. Nej. Lige så uskyldig som en nøgle, er du? Den hedder nøgle. Tavligt at være den yngste. Bliver mobbet hele tiden. Mor, hvis du ser det her, så have lige lidt medlidenhed med mig. Klokken den er lige omkring 6:30. Mandag morgen, første dag på arbejde. 21-årige Jesper fra Esbjerg har sovet i sin lastbil, der holder parkeret i morens indkørsel. Sove. Jeg har jo nærmest ikke fået så meget søvn, fordi at... Bare lagt og vente og drejede mig og vente på at skulle komme afsted, og det er den største drøm, der er gået i opfyldelse nu. Så... Jesper vil være en af de største vognmænd i Danmark. Jeg håber på en dag, at det er mit firmanavn, der står på trailer og lastbiler på en lige så stor areal, som DSV har. Der er mange, der vil sige, at det nok er en lidt urealistisk drøm, men altså, der er ikke noget, der er urealistisk. I går fik Jesper sin første lastbil. Tillykke med det. Tak. Det, jeg skal, det er at vise, at det mig, der fortjener at være en af Danmarks største firmaer i fremtiden. Før første arbejdsdag i sit eget vognmandsfirma for alvor går i gang, skal Jesper noget, som han har glædet sig til i mange år. Jeg tænker navnet her.
og telefonnummer her på den her. Okay. Jeg nærmest ikke engang beskrive, hvor fedt det er at se sit eget firmanavn på en bil. Det er bare åben. Tak for det i hvert fald. Nu går det turen mod Vejle, hvor jeg skal hente min trailer og ud og have leveret det korn, der sidder på den. Det er den første opgave, jeg har som vognmand, så det er et stort øjeblik. Jesper har skrevet kontrakt med Danske Fragtmænd. Ordren sikrer en stabil indtjening i hans lille firma. Der er ikke engang rundt 400 km endnu. Det var fandme en måde. Så er 1000 inden aften. Så nu er det bare at få koblet på den, og så få den tømt. For at holde på kunden, skal Jesper bevise, at han leverer varer til tiden. Men allerede før han har afleveret sit første læs, opdager Jesper et alvorligt problem. Den nye lastbils hydrauliksystem, der bruges til at skubbe kornet ud, når der læsses af, passer ikke til anhængeren. Den er for stor og rund. Og det er et problem, hvis vi begynder at læsse af, fordi så skyder den bare alle hydraulikvæsken ud. Det er selvfølgelig irriterende. Jeg kommer ikke til at kunne tømme den. Hvis man vil uddanne sig til godschauffør, kan man blandt andet gøre det på EUC Sjælland. Stop. Det blev ikke lige løft. Er det godt nok? Nej. Et nyt hold elever er for nylig startet på uddannelsen. En af dem er 24-årige Patrick. Grunden til, at jeg vil være lastbilchauffør, det er fordi min familie har været der. Min far og far har selv haft eget vognmandsfirma, og der har jeg selv været med ham ude at køre. Og jeg vil gerne følge deres fodspor. Så er der ikke sådan en, man kan trykke på, men også det er faktisk meget. Ove, sådan en lærlingsspørgsmål. Hvordan justerer rette på den her? Det gør man ved at sætte tænding på. Ja. Så træder man på den der. Hold kæft, det er smart. Og det næste, man så gør, det er sådan her. De kører sidde ned. Jamen, så lad med det. Værsgo. Det er vigtigt for mig at få mig den uddannelse, fordi jeg vil ikke have, at min datter går rundt og siger noget i børnehaven eller skolen, at min far ikke har nogen uddannelse. Det vil være flot for mig. Jeg vil gerne have noget ud af mit liv. Og på bordet! Min mor og far har ikke nogen uddannelse. Derfor betyder det ekstra meget for mig, at jeg får den uddannelse her. Ja, det skal bare lykkes. Patrick, når du kører op langs med kejlerne her, så skal du holde sådan, så træneren holder sådan et stykke fra kejlerne. Sådan 30 cm? Ja, sådan 30-40 cm. Patrick skal til eksamen om 3 uger. Han skal bestå den såkaldte grundforløbsprøve for at komme videre i uddannelsen. En af de ting, Patrick kan blive testet i, er at bakke med anhænger. Ej, hvad fanden er det for noget, det der, mand? Du holder lidt skævt, ikke? Vi skal helst op og holde parallelt med de sidste to kejler, ikke? Det er jo en del af det, det er at lære at afstandsbedømme i de spejle. Tag en tur mere. En tur mere? Ja. Jo. Attention all passengers traveling with vehicles. Please go down to decks 1 and 2. Start up your engines. Det er tidlig morgen, og færgen til Litauen med Mads og de andre chauffører er ved at være i havn. Vil du have en kop? Vi kører op igennem Litauen og Letland, og så op til den russiske grænse. I konvojen skifter chaufførerne til at køre forrest. Og i dag er det Mads, der tager ansvaret. Det er hans opgave at sætte den rigtige fart gennem Litauen og Letland, så de ankommer til den russiske grænse inden for de lovpligtige 9 køretimer. Hvis Mads og konvojen kører i længere tid end de må, risikerer de bøder. Hvis de derimod ikke kører langt nok, risikerer de at skulle parkere ulovligt i en vejkant for at holde hvil. Plejer du at kunne køre fra den parkeringsplads der, så hele vejen til grænsen? Af én gang? Nej, jeg ved ikke lige, hvad der er sket.
Mads har kørt for langsomt i spidsen af konvojen, og nu er chaufførerne kommet bagud i tidsplanen. Altså, I sagde, at vi skulle køre 80, så gør vi det. Nej, så har jeg nok misforstået det. Jeg er den yngste. Selvfølgelig bliver så bliver man jo coolet lidt ned en gang imellem, men jeg vil bare gøre tingene så godt som overhovedet muligt. Vi har cirka 30 km til grænsen, og det skal vi gøre på 20 minutter. Jamen, vi jogger pedalen ned. Så fortæller takografen mig, at om 15 minutter, så skal jeg holde stille. Der er mange, der siger, at køre-hvile-tids-systemet det er til ære for chaufføren. Jeg synes bare, at der er for mange huller, man kan smutte i. Nogle gange er det nemt at overholde, og andre gange så er det rigtig, rigtig svært. Der er 10 km, det vil sige 7 minutter. Vi når det kraftedme. Tak for kampen. Skål. Kørte 80 lige efter en halv time, og så har du fået ind i hovedet, så skulle du køre 80. Det er en god job. Thank you. Godnat. Godnat. Sov godt. Nu er klokken jo 10:07, så vi må nok hente så jeg kommer afsted til prøve. Patrick skal til eksamen på godschaufføruddannelsens grundforløb. Jeg er spændt. Det må jeg sgu sige. Det er med frem til det handler om. Hvad? Altså, lige nu der er nervøs. Den unge mand, der står her. Det er ham, der skal være sensor. Mads. Vi gør simpelthen bare det, at vi går rundt og kigger og ser, hvad I laver. Jeg har øjne i nakken. Så vend siden. Og det er jeg så glad for, fordi så har jeg pandehår igen. Eleverne skal bestå dagens praktiske prøve for at komme videre i uddannelsen. Patrick har trukket opgaven suring. Vandtanken. Han skal fastgøre en 1000 liters vandtank til ladet af en lastbil. Skal det være med den flade palle indad, eller med hullerne indad? Der er ben på. Det vil sige, ikke, altså benene ud af. Altså suring, det er simpelthen fastgørelse af godset, så ikke det kan bevæge sig i nogle af retningerne, når vi kører med bilen. Det er jo katastrofalt, hvis gods falder af en lastbil. Så det er en rigtig, rigtig vigtig del af deres uddannelse. Klokken er 9. Gå i gang. Det er bare godt, nu var det en halv time fra nu af, mand. 5, 6, 7. Om hun har en halv time, så bliver man sgu træde sig. Det, der kan være det svære her, det er at regne den ud, her nær sagt. Hvordan skal jeg lægge båndene, så den holder sig inden for reglerne? Du stræder ikke med, Patrick? Bare lige smule. Som chauffør, så er man altså, lever man lidt ensomt liv en gang imellem. Og der skal du selv finde løsninger. Jeg er aldrig sur, den der fem. Kom nu, mand. Jeg når ikke derhen for en halv time, det er sikkert. Jeg når ikke derhen for en halv time. Jesper er kørt på værksted og har fået skiftet hydrauliksystemet i sin nye lastbil. Han har stadig ikke leveret kornet til sin første kunde. Det er helt nyt, eller hvad? Ja, men jeg ændrede den i fredags. Så det er første opgave, den skal ud på, og så allerede der, så går det i stå. Det er selvfølgelig skide irriterende og tidskrævende og alt sådan noget, men altså, det fik det jo til at virke alligevel, så jeg kan ikke ødelægge det for mig. Vi har cirka 30 tons foderhvede med, der er hentet over i Køge.
som vi skal have til Hedensted og have læsset af. Vi må se, om vi kan finde derop. Jeg tager et par billeder til mine forældre, sådan så de kan se, hvordan det ser ud, nu da der er kommet logo på og det. Jamen altså, den første dag, den er jo gået sådan lidt op og ned. Vi må håbe, det bliver en bedre dag i morgen i hvert fald. Det er morgen ved den russiske grænse. Uden for parkeringspladsen, hvor Mads og kollegaerne har sovet, er der kø for at komme ind i Rusland. Mads er den eneste af chaufførerne, der skal til Moskva. Så her skilles deres veje. Så kan vi jo lige så godt køre og efterlade jer andre. Mads skal ud i køen, hvor lastbilerne venter på at blive kontrolleret af det russiske grænsepoliti. Jamen, så holder vi jo her, jo. Der er sådan en hakkeorden. Hvem der lukker en ud og sådan noget der. Nu skal vi se, om ham der, han er venlig. Altså, det der med at springe over og sådan noget, det... Du bliver lynchet lige med det samme. Vi holder stadig hos letterne. 100 meter fra grænsebommen. Vi har været i gang siden 6.30 klokken er... 11.30, så det er 5 timer. Og vi er ikke rigtig kommet meget længere, end da vi startede. Alle biler skal kontrolleres med bilpapirer og kabinekontrol. Men sådan er det at køre Østeuropa. Det er pisseirriterende en gang imellem. At man bare holder til nar og grin. Så det vil være, at vi skulle bruge ventetiden til et eller andet. Spise noget mad, for eksempel. Åh, sejt, vi har kogt jo. Fedest. Min livret. Kød, tror jeg. Udsigten her. Det kunne næsten ikke være meget bedre, hvis der havde været tegnet en nøgen dame bagpå. Nej, vi rykker os mere end én billængde. Det var sejt. Hvis man begynder at tænke over, hvor mange timer allerede af sit liv, man har brugt der, bliver man eddermame hurtigt ked af det. Jesper fra Esbjerg har nu været i gang som selvstændig vognmand i 3 måneder. Jeg var allerede klokken 2:30. Ja, det vi kører med i dag, det er bare til dansk supermarked, bøger, tv og til alle butikker i hele landet. Jespers drøm er at skabe en af Danmarks største transportvirksomheder. Så må du have en god dag. Jo, tak. Hver gang man kommer ud fra en kunde og går ud mod sin bil, og man stadigvæk godt gå og smile lidt og tænke, det er fandme fedt det her. Du har ikke en chef, der ringer og spørger hele tiden og alt muligt. Det er mig selv. Ja, virksomheden skal tjene 80.000 om måneden, for at det hele er dækket inklusive løn. Men de fleste måneder ligger jeg derovre, op omkring 120.000 i stedet for. Det er jo lidt en livsstil at være vognmand. Det er helt klart ikke alle, som vil kunne holde til det, alene af den grund, at du er rigtig meget væk fra familie og alle de venner, man har derhjemme. Man ligger meget ude. Nu ligger jeg selv ude som regel fra mandag morgen og ind til fredag aften. Og nogle gange også lidt mere, hvis det er 6 dages uger og sådan noget. Hej. Hej, jeg skal hente træ op til Pindstrup. Ja, har du noget kort? Nej. Nej, så drejer du til venstre, og så er der oppe på den anden side en gul bygning, du kan se der på din venstre hånd. Okay, super. Jeg tænker meget på også det familie.
Og det har jeg gået og tænkt over længe, faktisk. Det kræver bare, at jeg finder en pige, der er indforstået med, hvad det er, jeg laver. Det er så bliver der træaffald, som vi skal have noget af. Fordi jeg har ikke tænkt mig at give op på min drøm. Fordi så er personen jo ikke den rette. Der skal være plads til en anden drømme i et forhold. Og det mener jeg ikke, der er, hvis at man finder sammen med en, og hun som en af de første ting siger, at man skal opgive sin egen drøm for at opfylde hendes. Jeg har åbenbart et fladt dæk. Og det kan jeg se, det er helt færdigt. Jeg er garanteret søm eller et eller andet, der er gået med, eller er gået igennem dækket, eller... Det skal der i hvert fald skifte, så vi kan komme videre. Pis. Det er Jesper fra JBN Transport. Dag. Jeg har opdaget, en af trailerens dæk er punkteret. Nej, det er lidt af lort. Det var jo den. Tak for det. Hej. Nå, så må vi se, hvornår de når ud. Ja. Så kan man vel lige så godt have fundet ud af, hvad man skal have til middagsmad. Jeg tror bare, det bliver en pizza. En pizza med masser af kød på. Jeg elsker kød, så... Bacon, pepperoni og cocktailpølser. Så kapler vi jo sådan set i gang. Så må vi se, hvem der kommer først. Om det er dækmanden, eller om det er pizzaen. Jeg vil nok sige, jeg håber da på, at det er dækmanden. Om kun har en halv time, så bliver man sgu stresset. Patrick har kun få minutter tilbage af prøven, hvor han skal fastgøre vandtanken på lastbilens lad. Kom nu, mand. Ja, der kan ikke noget på en halv time. Jeg kan ikke i hvert fald holde drillet så meget. Men jeg så går der haft det, mand. Det er okay snart. Så er tiden gået. Hvorfor har du kørt ned i kryds i dækslider? Fordi jeg fik at vide, at jeg skulle gøre en sådan transformator, der var kryds. Jeg har i hvert fald brugt rigeligt med kantbeskyttelse. Det kan man ikke sætte på noget, i hvert fald. Nej. Jeg gør med, at jeg ikke banker noget, mand. Jeg er stadig sådan rundt. Der var både plusser og minuser, ikke? Hvad fik du for det? 4. Du har fået bakken? Ja, jeg har fået en ting. Det er jeg sikker på. Du har fået 7, tak. Tak. Tillykke. Det er meget godt, når du tænker, hvor det har gjort dig før. Ja, okay. Tak. Værsgo, Ry. Kongsgaard. Jamen, nu har jeg jo så bestået grundforløbsprøven, så det er jeg rigtig glad for. Det er godt for dig selv, ikke? Ja, for jeg brænder for det fag her. Held og lykke. Det er simpelthen en nøgleting til min fremtid, det her. Hvad har du stået? 7? Ja, ikke? Jo. Jeg har godt haft 10 til, men altså, det er jo... Døgnet, han fik noget her. Du skal blive ved med at tænke, hvor du har fået 7. Det er bedre end 0,2. Ja, døgnet fik 0,2. Han vælte en kejl, han skulle bakke. Mads er kommet ind i Rusland. Han har fået en vagt med ombord, som skal sikre, at Mads kører til toldområdet og fortolder sit gods. Ja, Rambo, det, han er fuldstændig upåvirket, at der er huller på størrelse med små landsbyer. Han har gået fuld i går, fordi det var søndag. Det her, det er Rusland. I Europa, der vil sådan en vej jo bare blive lukket. Men ja, det gør vi altså ikke herovre, fordi der kun er én vej. Så der har de så lavet en midlertidig bro. I den oprindelige bro, den styrte sammen sidste vinter. Ja, det knirker lidt, når man kører over sig. Hvis vi ryger i, så bliver vi fandme våde. Det er sjovt nok også omkørsel her.
Det er den almindelige russerbord. Mads har stadig ca. 120 km op til toldområdet, hvor vagten stiger af, så de skal køre sammen i ca. 1,5 time endnu. Den største udfordring, det er jo nok sprogbarrieren. Han har kun ét sprog, det er russisk. Кто-то из ваших спрашивал матрешки. Вот. Антайна. Я плохо рисую. Ставишь, да? Меньше матрешки. Ну, складывается. Сувенир? Да. Вот кто-то из ваших спрашивал кто-то. Вот именно что вот эти матрешки. Тут по. Но я тебе того, да? Да. Кто-то спрашивал, кто ты слушаешь? I have. Ты иди, я бабушка долго, а я скажу. Раскручивается, ну, одна. Я. Я говорю, иди, я долго, ты ово. Иди, я, мы как сеть сам. Бабушка, а я говорю, Матрешка, сувенир. Я скажу, что я хейт, мне с крафтами, ты скамнем. Så er I færdige, eller hvad? Okay, super. Jamen, de sender en bil ud for at skifte. Så. Nå, et enkelt dæk, der kan skiftes. Hej. Det var godt, du kunne komme. Ja. Tak for det. Jeg elsker det, jeg laver. Jeg kommer rundt til en masse flinke mennesker og ser en masse af Danmark. Og det ser sgu godt ud, det hele. Og jeg vil ikke bytte ud med kontorarbejde eller noget andet. Jamen, jeg siger i hvert fald mange tak. Jeg er langt bagud i forhold til den tidsplan, der var. Men der er ikke så meget andet at gøre, end at tage det med et smil og tænke, det indhenter vi nok en anden dag. Jeg skal holde her indtil klokken 3 i nat, hvor jeg skal afsted igen med Dansk Supermarked til Sjælland. Jeg har sagt mig for, at jeg vil have en bil mere i løbet af 2016. Som en del af planen til en dag at blive en af de store vognmænd i Danmark. Jeg elsker den livsstil. Kæresteparet Therese og Christian krydser polarcirklen. Jeg kommer kørende, og så ser jeg bare, at der kommer et rensdyr ind til siden af i fuld fart. Mads farer vild i Rusland. Fuck dem, mand. Er det den vej, eller skal den vej der? Den dyrt. Ja, den vej der. Tak skal du have.